Over. Ja. Rundt. Igennem. Træk. Situationen med de mange ankomne tyske flygtninge bliver stadig mere kaotisk. Værnemagten vil sprede de mere end 200.000 civile tyskere til hele landet. Ihre Schule ist nicht die einzige. Men det går jo ikke. De kan ikke bare komme her og hundsmære. Entschuldigung. 523 Leute. Ja. Der er ikke plads til så mange gymnastiksalen. Jeg forstår godt, at det er svært at acceptere den her situation. Og vores aftale med Værnemagten er klar. Vi passer os selv, og tyskerne sørger for deres egne. Mein Kind ist sehr krank. Sie müssen mit die deutschen Soldaten reden. Sie sind alle weitergezogen. Es sind keine Soldaten hier geblieben. Der er 18 i alt, der er døde, mens de har været her. Det kan ikke være rigtigt, at vi som højskole skal stå alene med det her problem. Hvad sker der med dem, der hjælper tyskerne? Der skal vi også tale med. Men hvor mange flere skal dø? Hvis jeg kunne, så sendte jeg alle sammen tilbage med det samme. Men det kan jeg ikke, på grund af de samarbejde med Værnemagten. Der er ikke tale om et samarbejde. Jeg kan ikke forsvare, at flere mennesker dør, slet ikke børn. Vi skal ikke hjælpe dem mere, vel? Jeg er bange for, hvad der sker med vores familie. Jeg er bange for, hvad de gør ved dig. Det her, det gælder den danske frihedskamp. Står du og truer os? Vi er i krig! Du er ligesom min far, Søren. Jeg er ikke ligesom min far! Hvad skal jeg sige til vores børn? Ja, vi gjorde det.